Satan, mand. Det er morgen. Du stod op, jeg stod op. Der er en kat, der er stået her hele natten og miavet ude foran vores telt. Og jeg er glad for, at jeg havde min ørepropper med. Nu skal vi lave morgenmad. Og den består bare af havregrød med nødder. That's it. No more. No less. Ah, godmorgen. Står vi lige og lader lidt her på morgenstunden af. Det er faktisk ret fedt, det er de her Goal Zero, vi snakkede om i et tidligere afsnit. Hvor vi kan lade alle mulige mærkelige ting. Nu lader vi faktisk vores interphone-system. Som er det her intercom, vi har, så vi kan snakke med hinanden. Det kan man lige lade op via sådan en. Det er ret fedt. Og ja. Herover der lader jeg også. Der er jo sådan en battery pack bagpå, som man bare lader op. Der var en anden gæst her på naturcampingpladsen i går, som ikke havde noget strøm på sin mobil, så kunne vi jo lige lade den op på den måde. Det var jo ret genialt. Det bliver en god kop kaffe. Gør det ikke, Christian? En julekaffe i græn. Et kæmpe af græn. Lade på en bund af græn. Det er røg kaffe. Det er det også. Er det? 25. 195 km på hele tanken med reserve, hele lortet. Fanden er klar. Skal du få dig en GS? Hvis du har 13 km. 54 km. Det er meget lækkert, det her. Mm. Og det er faktisk ikke så dyrt. 129 kroner for sådan en buffet. Nej. Og det er jo virkelig bare, det hele det er bare så sindssygt lækkert at fiske med. Se, det er der, hvor den ligger. Det er soldækket, men det er faktisk buffet. Og en cykel. Det er altså godt lige at få rundtægtbukserne af, så de her spaldbukser her ser man bare rigtig smart ud. Så er vi klar til stranden. Fuldstændig. Vandet. Oh, ja. Det er bare helt turkis. Det er helt turkisblåt. Ja. Lad os se det. Jeg ved, om det er koldt. Vi smider alle. Jeg har en lille opgave til dig, Christian. Nu har du testet mig gennem nogle dage, men nu har jeg fundet denne sten. Og hvad er det? Det er en rumpeparfyr, kommer fra Oslo, fra Oslofjorden, og det er det eneste sted, den kommer fra i verden. Så de sten, der ligger ned af dem her i Danmark, det kommer derfra. Jeg har et andet pragteksemplar her. Det var noget, jeg havde fået at vide af Allan, som jeg skulle sige. I havde rottet jer sammen. Billig point. Ja. Okay.
skal jeg bare. Ej, se bølgerne, hvor de bruser. Må I se, hvor vildt det ser ud. Får I lyst til den friske luft. Og fine øjne. Der savner jeg lidt din MTX. Jeg savner også min MTX'er. Jeg savner også din MTX. MTX 125. Jeg skal bare altid køre bagerst, fordi den lugtede sådan. Byt din Honda til en anden Honda. Nej, jeg fik lov til at køre foran faktisk. Tilbage. Ja, byt tilbage. Ja, byt tilbage. Byt lige over. Ja. Badebukser. Badebukser. Det har vi ikke tid til. Bade. Nej, vi skal ikke hjem. Vi skal videre. De andre op og handler? Eller? Ja, jeg tror, de kører op og handler, fordi at vi havde ikke plads til mere mad på vores cykel. Kan du huske dem? Det er nogen, vi havde fået af en sød pige. Det var det Andreas og Mads. Den går lidt på omgang, den blinde passager. Det var jo nogen, jeg havde fået til at starte med i La Kolk. Fordi de syntes, jeg var en fræk fyr, så havde de hængt den på mit sidespejl. Og nu er vi jo så glade for hinanden, at vi sådan giver dem videre til hinanden. Så kan vi vide, hvem der ender med at gå med dem. Rune? Ja? Du har nu optjent dine to striber. Er det rigtigt? Ja, dit bolcertifikat er hjemme. Kan du forklare lidt om, hvad det er, jeg har været udsat for? Jamen altså, det du blev udsat for, det er, at du skulle prøve at bygge et bål op og få gang i det. Og det her, det er jo så bålprøve 1, kan man sige, du har bestået. Hvor det er tørt træ og rigtig brandbare materialer, som du har haft tilgængelige. Og du har fået gang i det. Det brænder allerede pænt. Det brænder fint. Nu skal vi også lige se, hvordan du vil bygge det videre op. Ja. Og hvordan du vil lave mad på det. Mm. Næste step, det er, hvis du skal have tre streger, ligesom vi har fire streger, men hvis du skal have tre streger, så skal du lave det af vådt træ. Ja. Er det ravpinden? Hvorfor har du valgt den som ravpinde? Det er fordi, at det er den bedste ravpinde, der var i Thy. Hvad var det, du gjorde ved ravpinden i går aftes? Den brændte jeg. Som man skal. Det er et flot bål, hva'? Ja, det er ikke helt dårligt. Kan du sige noget om, Mads, hvorfor du har... Mads, ros mit bål! Sikke flot bål! Du har lavet. Tak. God. Ja, tak. Programmet for i aften. Ja. Vi vil starte aften med en et lille bål. Vi skal rose Rune for at have lavet et flot bål. Tak! Godt klaret, Rune. Og det synes jeg egentlig godt, han kan få lidt ros for. Ja. Godt klaret, Rune. Ja. Godt klaret, Rune. Tak. Vi skal så, når vi har kigget lidt på bålet, så skal vi begynde at lave lidt aftensmad. Ja. Og hvad har I købt til os? Vi har købt to pakker pakket oksekød. Bokser. Så har vi købt to boksblandinger. Så. Ja. Og det mixer vi så sammen, og så laver vi noget couscous til det. Ja. Okay. Det er vi glade ved det. Ja. Yes. Jeg troede ikke, vi ville have oksekød. Ja. Det var 15 kroner per pakke, så tænkte jeg, det smager da meget godt. Så kan du godt klare det mere. Ja. Ja. Efter maden, så vil vi sidde her og hygge os lidt med en øl.
Nej. Hvis der er flere øl. Det er der ikke. Rødvin. Så har vi lidt rødvin. Vi skal passe på, at vi ikke drikker 3 liter rødvin. Fordi vi skal ud og køre langt i morgen. Vi skal nå mange ting. Når mørket falder på, går vi en tur i skoven. Den årlige vandring. Yes. Mm-hmm. Det skal lige siges, det er faktisk heroppe i det her område, ulven er. Så det kan være, at han kommer på besøg i aften. Det lyder spændende. Det er en ulv. Så vi skal ud på vandring i nat. Ja. Vi ved godt alle sammen, Rune ikke er så vild med det. Vand. Men det skal han. Han skal med. Det er en... han kan få point for det. Han kan få en streg. Skulderen. Med den der. Brand. Er det nu, vi skal have det der brændestempel, du snakkede om? Ja. Det ser godt ud, Christian. Ja, det er de andre, der har købt det. Jeg laver det bare. Vinen er sgu også god. Hvor mange point får de på det? Ja, så får... Jeg synes faktisk, at de skal have 3 point på det. Ja, det synes jeg også. Her der består af couscous i bunden. Det er simpelthen så nemt at lave. Der skal bare noget kogende vand henover, sådan til det dækker. Du spiller godt ud, mand. Og så bare noget... Der skal hverken salt eller noget som helst i. Og så er det en rigtig godt tilbehør til som noget som det her. Der får vi lidt grøntsager også. Det vil drone så gerne. Men vi skal altså afsted her senest halv 10. Ellers når vi ikke det, vi skal nå. Nej. Det kan vi godt gøre. Hvad har vi brug for? Ja. Det skal jeg ikke. Sådan er hyggeligt. Vi er sådan at flyve med her sten her. Ja. Vi er gået varme. Lad I mærke til det. Stiv apparat. Lad I mærke til, at det faktisk var lidt køligere i nat, end det var... der ved, hvad hedder det, Rømø der? Ja, det var det faktisk. Jeg er faktisk meget glad for, at jeg sover i min sovepose. Over med rødvin. Du plejer at lægge den bare ud over. Ja, jeg plejer bare at lægge den brune som dyne, faktisk. Ja. Så. Ja, det var i hvert fald. Kan I holde varmen i jeres? Ja, det er helt perfekt med min, faktisk. Ja, det er sgu for varmt i min. Ligger bare i den der... Synes jeg. Ja. Alt for varmt. Nej, det er lige lidt for varmt. Jeg har det sådan, at jeg har åbnet ned i bunden af min sovepose, så jeg kan stikke min fødder ud. Ja, det gjorde jeg også den første nat. Fordi det er for varmt nogle gange. Inde på det lille hus. Ja. Hvad er det, vi skal lige om lidt? Jeg skal lige have fred til at sluge dig. Jamen, det vi skal lige om lidt, vi skal på en lille vandring i skovens mulm og mørke. Hvor... jeg kan simpelthen ikke have sådan nogle lokummer der. Godt nok elsker jeg at campere og være ude i det fri. Men lige fra at... Ej, okay, jeg er ikke så glad for edderkopper. Nu var der heldigvis ikke nogen der, men hvis der var nogen, så havde jeg ikke været derude. Det er sjovt det der med, at man er helt vildt glad for at være ude i naturen. Og gør det meget og sådan noget der, helt så frit som muligt og så langt væk fra alle mennesker som overhovedet muligt. Bare nyde naturen. Jeg kan klare alt kravl på nær edderkopper. Jeg kan simpelthen ikke have dem. Det er sådan, at vi skal på skovvandring. I må ikke have jeres pandelamp tændt. Jo. Nej. Nej. Mine er ikke tændt. Du skal slukke den. Ellers skal der aflevere den til os. Hvis vi... Jeg er allerede bange. Ja,
Nu er det faktisk sådan, at ulve, de går faktisk på jagt lige ved den her tid. Godt. Endnu et spørgsmål til jer. Vi tager Dunkelskov, hvis du svarer rigtigt. Vi tager Præen, hvis du svarer rigtigt. Nej, jeg tager også den der, fordi jeg kan vand dreje ud. Nej, nu bor jeg faktisk. Både far. Det er sådan, at i dag, der kom Rune hen til mig og viste mig en sten. Hvad hed den slags sten? Hvad er valgmulighederne? Der er ikke nogen valgmuligheder. En sten? Det må være folk, i hvert fald fra Oslofjorden. Ikke? Altså, jeg hørte ikke samtalen, jeg ved det ikke. Jo, du hørte den. Okay. Det hed noget med en sol eller andet. Det giver også point, hvis man kan beskrive... Det var sådan en lidt rødlig sten. Rundt en med sådan nogle sorte prikker i, eller streger i, sådan lidt sådan noget flinte noget i. Men det var ellers var den sådan rimelig rund i det. Og rødlig. Ja, rødlig, ja. Rød. Ja. Og den kom fra Oslofjorden, og det var det eneste sted i verden, den kom fra. Det er også rigtigt, ja. Var det, mens jeg var løbet ned ad skampen? Jeg kan sige, det er hørt til den familie, der hedder porfyr. Ja, det sagde du også. Ja. Men jeg kan fandme ikke huske, den hedder der med sol et eller andet, måske. Nej. Så kan jeg faktisk ikke huske. Campussten. Den hedder noget med porfyr. Den er også i familien porfyr. Campus porfyr. Jamen, jeg hørte det ikke, som sagt. Desværre, der er ingen af os. Men porfyrus. Hvis man tænker på en rumpet. Sige nu. Ja, kom nu bare. Rumpeporus. Rumpeporfyr. Rumpeporfyr, ja. Der er ikke nogen af jer, der havde ret, men du havde til lidt ret. Prøv at tiden tilbage. Ja, snap, hos snap. Rumpeporfyr. Hørte I det? Jeg synes ikke, vi går ind til den overhovedet. Den går til angreb. Nej, den går det ikke. Hvis den har rabies, så gør den. Kunne kun dig med. Hvis den har rabies, jo, så gør den. Du har lige en kæp. Nej, jeg har ikke nogen kæp. Du finder en kæp. Men det er sgu lige meget, om man har kæp eller ej. Eller vi skal sgu da finde den. Hvis den bider dig, så får du rabies. Det gør du ikke. Det gør den ikke. Vi skræmmer den af helvede. Vi råber og skriger. Jeg synes heller... Ej, helt ærligt. Vi skal ikke lege med den, når vi ved, den brænder. Vi går den her vej op igennem skoven, og så undgår. Der møder vi ikke en skid. Vi skal, finde vi skal ikke finde en rev, der har rabies. Den har rabies, den der. Det er ellers, hvis den har hørt os. Der er syge bolden. Det kan da bare være, den tænker mig for dem. Prøv at høre.